I dag der vil jeg slå et slag for min sidste vilje. Min sidste vilje er et rigtig godt værktøj til at hjælpe de efterladte godt på vej i beslutningerne, som skal tages ved et dødsfald. Ved selv at udfylde min sidste vilje, så kan man fortælle, hvad man reelt ønsker, der skal ske, den dag man ikke er mere. Min sidste vilje er sådan en lille fin sag som den her, hvor der står en masse spørgsmål i. Det kunne være spørgsmål som, ønsker du at blive bisat, altså brændt, eller begravet? Hvor skal højtideligheden foregå fra? Er det fra kirke eller kapel? Skal der medvirke en præst, eller skal det være en borgerlig handling? Hvilken urne og kiste ønsker du? Ønsker du bestemte blomster, der skal på kisten? Ønsker du en dødsannonce? Vil du have dit eget tøj på og dit eget sengetøj i kisten? Så er der sådan nogle ting, man skriver op i min sidste vilje. Og alt det og meget mere er faktisk de spørgsmål, som de pårørende vil blive stillet den dag, der sker et dødsfald i familien, og de sidder over for bedemanden. Derfor synes jeg, at det er uhyre vigtigt, at man udfylder min sidste vilje. For det kan være store beslutninger at sidde med, når man er i sorg, og der kommer en masse spørgsmål, og hvad ønskede vores mor, der skulle ske? Hvis ikke der er skrevet noget op, så er det pludselig meget, meget svært at tage stilling til. Og især hvis man er mange i familien, så kan det blive ekstra udfordrende. Så derfor så udfyld min sidste vilje. Ha' den liggende med dine private papirer. Fortæl familien, at den er udfyldt, så de kan finde den den dag, der bliver behov for det. Jeg sender selvfølgelig gerne et eksemplar af min sidste vilje direkte hjem i din postkasse. Men du kan også lave en aftale med mig og komme ned i Grønnegade 2 i Nexø, så kan vi sammen udfylde min sidste vilje, hvis der er behov for det. Den sidste mulighed, det er hjemmebesøg. Og der vil jeg sige, det er oftest døende eller personer, som ikke har mulighed for at komme ned på kontoret, der benytter sig af det. Jeg vil sige, at jeg har den største respekt for dem, som ved, de ikke har lang tid igen, men som rigtig gerne vil have styr på, hvad der skal ske den dag, de ikke er mere. Og oftest er det for at hjælpe deres pårørende, for at de ikke skal stå med alle de svære spørgsmål. Så ring allerede i dag, så sender jeg min sidste vilje, og så har du den inden for et par dage. Så se nu og få den udfyldt.